Så når jeg er færdig med min skole, så går jeg enten hjem, eller så cykler jeg, eller kommer hjem på en anden måde. Og så normalt så plejer jeg bare at høre musik på min telefon, selvfølgelig i høretelefoner, så alle ligesom ikke hører musikken. Det tror jeg godt, I alle sammen ved. Og så går jeg egentlig bare ind min dør. Når jeg så er kommet ind, så tager jeg selvfølgelig mit overtøj af og lige lægger min mobil ned. Og så er jeg egentlig bare klar til at gå ind på mit værelse. Normalt så plejer jeg bare at sætte min skoletaske ned, og så lægger jeg lige min mobil på bordet, og så lægger jeg mig ned og slapper af efter den her meget lange dag, som man ligesom har haft i skolen. Og så ligger jeg egentlig bare på Instagram og Facebook og alle de andre sociale medier. Og ja, her er lige ind på vores YouTube-kanal, fordi jeg lige skal se kommentarerne på den. Når jeg fornemmer, at jeg har ligget nok tid på min mobil, så bliver jeg nok nødt til ligesom at tage mig sammen og lave min lektier. Og ja, det skal jeg jo gøre, så jeg bliver nødt til det. Når jeg så har lavet min lektier, så kan I se på mig, så er jeg meget ivrig efter mad, så selvfølgelig så går jeg derud og lige laver noget frugt eller noget andet let, som I bare lige hurtigt kan spise. Pakket min lektie væk, og så sidder jeg egentlig bare og spiser min frugt, og er også igen bare på Instagram og ja, igen de andre sociale medier. Og så, når det er, at jeg ligesom kigger på tiden og har fundet ud af, at jeg faktisk skal til dans eller andet træning i dag, hvor det så bare lige dans, så går jeg selvfølgelig over og skifter til mit dansetøj, og så går jeg ud og gør mig klar. Så står jeg egentlig bare og venter på, at Julie kommer, så vi kan sammen danse. Og som I kan se her, så står hun rigtig fint i vinduet og tipper underligt ind. Og ja, så tager vi egentlig bare til dans, og så kommer jeg selvfølgelig tilbage om aftenen igen. Og ja, I fik ikke lov til at se os gå til dans, fordi det tænkte jeg var sådan lidt. Men i hvert fald så går jeg egentlig bare ind, og så er det faktisk sådan rimelig sent aften, så derfor så går jeg egentlig bare ind og spiser. Og jeg spiser ikke alene normalt. Bagefter så går jeg egentlig bare ind på mit værelse, og så begynder jeg bare at finde noget lidt mere sådan afslappet tøj, eller nattøj, eller hvad man nu end kan kalde det. Og så går jeg egentlig ud på badeværelset, og så gør jeg mig bare klar til, at jeg kan gå i bad. Og det første, jeg bruger, det er den her fra, jeg ved faktisk ikke lige helt, hvilket mærke det er, men det er noget, der er købt i lufthavnen, og det er faktisk nogle rimelig gode produkter. Vi har også haft sådan en, face wash, men den har vi desværre ikke mere tilbage. Og så bruger jeg den egentlig bare til at rense min makeup med, og ja, nu har jeg sikkert også noget, det er en makeup fjerner. Og ja, jeg bruger den både i hele ansigtet, og så bruger den også på øjnene. Og så vasker jeg det bare lige væk, sådan, så jeg ligesom ikke har makeup fjerner i hele mit ansigt. Så tager jeg den her Ocean Soul Facial Scrub fra Lush, og det er en rigtig, rigtig god scrub til mit ansigt, og ja, det her, det gør jeg ligesom ikke hver dag, men jeg tænkte, jeg lige vil vise jer sådan min fulde rutine, eller hvad man siger. Men det her, det gør jeg ligesom, når jeg føler, ligesom jeg har brug for det, og så videre. Og så vasker jeg den selvfølgelig bare af igen med en klud. Så bruger jeg min elskede Bubblegum Lip Scrub, også fra Lush, og det her, det gør jeg heller ikke hver dag, men jeg tænkte igen, jeg vil lige vise jer min fulde rutine, eller hvad man siger, og den bruger jeg egentlig bare på mine læber, og som I kan se, så elsker jeg at slikke den af, for den smager sygt
super godt. Nå, men så går jeg i hvert fald bare videre og lige fjerner min elastik fra håret. Og som I kan se, så ligner jeg lidt en heks, efter at den der elastik ud. Og så gør jeg mig egentlig bare klar, som I kan se her. Og så går jeg bare i bad, og jeg bruger den her Loyal Elite Hal, et eller andet shampoo. Og så bruger jeg den her Dennis Knudsen balsam og den her honey et eller andet fra Body Shop. Som er sådan en body wash. Og når jeg så har været i bad, så tager jeg egentlig bare et håndklæde, og så skifter jeg bare lige til det nattøj, som jeg lagde frem. Så bruger den her Vichy, jeg er faktisk ikke helt sikker på, om det er en natcreme, men det er i hvert fald bare en rigtig, rigtig god creme, som, ja, jeg synes i hvert fald bare, at den fungerer rigtig godt for mig. Så bruger den her Repair Tingeling fra Raspag, og det er på en måde en læbepuder, men du kan også godt bruge den sådan andre steder på din hud, og jeg bruger den så også under øjnene, fordi jeg kan godt lide at have sådan en mere fed creme under øjnene, når jeg går i seng. Så bruger jeg min Abercrombie & Fitch body lotion, ja, der var den. Og den bruger jeg egentlig bare også på hele min krop. Og så fjerner jeg håndklædet fra håret og bruger den her balsam spray fra det her Eco eller sådan noget. Og så rører jeg egentlig bare mit hår igennem, så det kan blive rigtig, rigtig blødt. Så går jeg egentlig ud på sådan på noget, mig og min lillebror så eget badeværelse, andet ud af mine forældres. Og så børster jeg egentlig bare mine tænder, og som I kan se, så er jeg rigtig køn, når jeg børster mine tænder. Og så går jeg ind på mit værelse, og så tager jeg min MacBook, og så ligger jeg mig egentlig bare nede i min seng, og slapper af, efter at jeg lige har ryddet alt tæppe og hudværk. Og så ligesom fornemmer, at jeg er ved at være rimelig træt, og jeg ligesom kan se på tiden, at nu er det ved at være rimelig sent, så lægger jeg egentlig bare min MacBook væk, og så går jeg egentlig bare i seng og slukker lyset, og jeg håber, at I kunne lide min aftenrutine, og så ses vi i vores næste video. Hej hej! Bad girls up in my face.